velkommen til vejrudsigten. Vi har en kold og varmefront, der bevæger sig over Nordeuropa kl. 12. Den bevæger sig mod øst og med en hastighed på 50 km/t. I Nordeuropa kl. 12 vil der være strømningsvejr, altså lavtryksvejr, fordi vi har et lavtryk, der ligger op omkring Galtøpigen. Der vil være skyer og nedbør og en lille ind- og udstråling. Der vil være en lille dagsvariation på grund af de moderate dagtemperaturer og de lune nætter. Disse lavtrykspassager, der kommer ind, de vil altså også bringe blæst med sig. En koldfront har passeret, og den har bragt nuværende regn- og tordenbyer med sig. Disse byer de vil være kraftige, men kortvarige. Der vil være temperaturer mellem 13 og 16 grader, og vinden den vil komme i nordvest. I den sydvestlige del af Nordeuropa bevæger sig en varm vindstrøm over Sydengland og det nordlige Tyskland, op mod lavtrykket. Det er altså i varmluftssektoren, mellem de her to fronter. Der vil der være opholdsvejr, som betyder, at solen den skinner, og temperaturerne de er stigende. Der vil være temperaturer mellem 19 og 25 grader, og vindretningen den vil altså være gået over i sydvest. I den østlige del af Nordeuropa der har vi en kold vindstrøm fra sydvest. Den bevæger sig over Sverige og det nordlige Norge. Når varmefronten nærmer sig, så vil der komme et skydække, og der er stor risiko for længerevarende intens regn. Temperaturerne de vil være mellem 13 og 16 grader. Og nu videre til min kollega, som skal fortælle lidt mere om vejret i Sverige. Ja, jeg vil komme ind på vejret i Stockholm i de næste 24 timer. I de sene eftermiddagstimer mellem 12 og 18 nærmer en varmefront til Stockholm. 2 timer før at fronten rammer Stockholm vil der ske et vejrskift. Himlen vil være dækket af et tæt skydække, og vinden vil komme i sydvest. Omkring kl. 14 vil der være støvregn, og temperaturen vil ligge på omkring de 14 grader. Omkring kl. 16 vil regnen til, og der vil opleves temperaturer på omkring de 16 grader. I løbet af de sene aftentimer mellem 18 og 24 vil varmluftssektoren passere Stockholm og bringe opholdsvejr med sig. Omkring kl. 20 har varmefronten passeret Stockholm, vil opholdsvejr, altså vil skydækket være aftalt smule, og regn vil være væk. Vi vil opleve stigende temperaturer på omkring de 21 grader. Omkring kl. 24 vil koldfronten have passeret Stockholm. Vejret vil være ustadigt med enkelte regn- og tordenbyer. Temperaturen vil falde helt ned til 13-14 grader. Vinden vil gå over i nordvest. I løbet af natten mellem kl. 24 og 6 vil temperaturen forblive det samme på omkring de 13-14 grader. Nordvesten vil holde ved, og der vil ikke være udsigt til regn. Der vil hen på natten komme sprækker i skydækket, og kun få skyer vil dække nattehimlen. I løbet af morgen og hen mod formiddagen vil temperaturen stige en smule og ligge på 13-15 grader. Vinden kommer fortsat i nordvest. Der vil være risiko for enkelte byer grundet den passerede koldfront. Det var vejrudsigten for i dag.